Vi ved, at der er rigtig mange, der døjer med hovedpine, og hovedpinen primært kommer op fra nakken af. Men derudover så er der rigtig mange andre steder fra kroppen, som rent faktisk kan provokere din hovedpine, og det vil vi prøve at snakke lidt om i dag. Det kan eksempelvis være, hvis man har spændinger omkring brystryggen, som kan være låst, omkring skulderen, hvor der kan være nedsat bevægelighed, omkring de indre organer i forbindelse med for hård mave, for tynd mave, som kan provokere spændinger opad til. Og hvis man har nogle problemer omkring brystryg, trækning ud omkring ribben, som ikke bevæger sig ordentligt. Alle disse ting, de kan provokere spændinger, som kan trække op omkring nakken. Derudover så kan der være spændinger omkring kraniet, som man kan arbejde med stille og roligt via nogle kraniosakrale teknikker. Døjer du med hovedpine, så kontakt klinikken, så kan vi se, om vi kan hjælpe dig.